den første frem. Værsgo. Tak skal du have. Tak for de pæne ord, Hans. Jeg vil prøve at holde det på cirka en 20 minutters tid, min præsentation her. Så det bliver ikke helt lige så langt, som det var oprindeligt, da jeg præsenterede det. Den præsentation, I får her, det er faktisk den, som jeg gav til den oprindelige præsentation ved Aalborg Universitet. Og jeg har forsøgt min mor var med dengang, skal I vide, og hun skulle også gerne kunne forstå noget af det, så jeg har prøvet at holde nogle af de alt for avancerede ting ude af det. Og det tror jeg også, at I vil have gavn af i dag. Og jeg vil gøre det endnu nemmere for jer ved at springe over nogle tekniske ting, så der kører jeg lige lidt hurtigere hen over det, når vi kommer til det. Men det er mit håb, at I får et indtryk af, hvad det er, der er blevet lavet, og især hvorfor at det kunne være til gavn for nogen. Så jeg vil starte med at give jer et overblik over det her, og motivationen er noget, jeg vil gøre meget ud af. Hvorfor at det arbejde, jeg har foretaget, løser et givet problem. Og så er det også sådan, at mit PhD har været meget praktisk orienteret. Der er faktisk kommet et lille softwareprodukt ud af det, og det er noget, som hedder HVM'en, som jeg vil prøve at give jer et indtryk af. Og så det der med implementationsdetaljer, det springer jeg nok rimelig hurtigt hen over. Og så vil vi gå ind og kigge på, hvad der er blevet opnået, og evaluere på det, og så især se, hvad kan det egentlig bruges til. Så hvad er det, vi snakker om her? Vi snakker om indlejrede systemer, og jeg har nogle billeder af det her. Det er altså apparater ude i industrien, som har en computer inde i sig. Sådan en kalder man en microcontroller. I kan tænke på de computere, der sidder derinde i de apparater, vi ser her. Det er nogen, som kan cirka det samme som en Commodore 64 kunde i starten af 80'erne. De der første spillecomputere, der kom på markedet. Så det er nogle meget små apparater, vi har med at gøre. Så når jeg kalder dem computere, så er det altså ikke en almindelig desktop-computer. Det vi ser her, det er en lille telefon fra Kirk, eller Polycom hedder det jo, og så en pumpe her fra Grundfos. Det vil typisk være den slags apparater, som vi taler om. Hvad er det egentlig, der kører ind i sådan en pumpe der? Hvad er det egentlig for noget software, der er derinde? Jamen, der vil typisk være skrevet noget software i C, kan deles op i to dele. Det ene, det er sådan noget kontrolsoftware, der holder øje med, eller administrativt software, kan man næsten kalde det, som kører. Og det er ikke så forfærdeligt vigtigt, hvornår lige præcis de enkelte ting, de kører. Men opgaver bliver løst sådan af noget, man kalder tasks, en efter den anden. Så er der noget af softwaren, som er meget kritisk. Det er det, der styrer den enkelte motor, og det holder vi lidt uden for den her diskussion. Det her software herovre, det er typisk skrevet i assembler eller meget lav low-level C. Men der er en stor del af softwaren, som er mere administrativ karakter, og som kan have en ret høj grad af kompleksitet. Polycoms apparater ser næsten ens ud også. Der er softwaren ikke længere delt op i tasks, der er de delt op i noget, de kalder event handlers. Men det er, I kan tænke på det som en begrænset mængde af C-kode her. Så nogle event handlers, de kan sende beskeder til sig selv eller til andre, og så bliver det hele ligesom drevet rundt på den måde. Igen er der her noget specielt software, som styrer i det her tilfælde den trådløse kommunikation. Også igen skrevet i noget meget lavt niveau, assembler og så videre. Det er heller ikke den slags software, vi kan gøre noget ved her. Det som vi vil ind og kigge på, det er den administrative, den forretningslogikken i apparatet, kan man kalde det. De apparater, de har der, de er meget forskellige, men de er ret små. Man har meget lidt hukommelse, og de er typisk programmeret i C. Men der er forholdsvis meget kode i dem. Nu står der her 500 kilobyte til programkode. Men altså, der er en stor kompleksitet i softwaren, vil jeg sige. Altså, man taler om, det kan være 1000 siders kode eller noget af den stil. Så selvom det er små apparater, vi taler om, så er der alligevel meget kode. Det er ikke op i nærheden af, hvad man ser på almindelige store computere, men der er en stor grad af kompleksitet. Der er ikke en enkelt udvikler, der kan overskue alt det her kode på én gang. Så simpelt er det heller ikke. Der er to eksempler yderligere her. Den her har jeg taget med, fordi vi har ikke programmeret den så meget, men det er en meget interessant apparat. Det er et apparat fra Kamstrup oppe i Skanderborg, som kører på batteri, og der er 16 års batterilevetid på det apparat her.
Så der kan I nok se, at de her små apparater, der ikke bruger ret meget strøm, de er altså relevante. Der har været sådan en tendens til at sige, jamen altså, det er ikke nødvendigt med de her små apparater længere. Vi sætter simpelthen bare nogle, vi køber bare nogle større CPU'er og sætter ind i dem. Men det tror jeg ikke ret meget på. Jeg tror, at de her små apparater vil blive ved med at være relevante, og det er primært på grund af strømforbrug. Man vil altid ønske at finde den regnekraft, der lige præcis kan løse opgaven, og som bruger så lidt strøm som overhovedet muligt. Så derfor tror jeg, at det, at man kan gøre det nemmere at programmere de her små apparater, det vil fortsætte med at være relevant også i fremtiden. Godt. Så det var baggrunden for, hvor vi egentlig er hen. Men hvad er det egentlig for nogle systemer, eller hvad er det egentlig for et problem eller udfordringer, de har, de her? Deres software her, det kan bygges op på forskellige vis. Grundfos har bygget det op som nogle moduler, og der er nogle pæne snitflader mellem de enkelte moduler. Polycom har bygget sin software op i mere end nogle lagdelte niveauer, men der var i hvert fald i starten nogle pæne snitflader mellem modulerne. Når man laver software, så er det en god idé at holde de her softwareklumper adskilt. Det vil sige, at hvis man laver nogle ændringer herinde, så skal det ikke have indflydelse på, hvad der sker inde i de andre moduler. Så kan man lave om på den her en ad gangen, og så vil man meget bedre kunne udvikle sin software. Så det er idealet, at tingene er adskilt rigtig godt. Men i virkeligheden, så har jeg fundet ud af, at det er altså sådan der, det ser ud i virkeligheden. De her små indlejrede systemer, de er notorisk svære at programmere, og der er en tendens til, at software over tid kan degenerere, eller hvad man skal sige det. Det man opdager, det er, at interfacene mellem de enkelte moduler, de har det med at blive opløst. Det vil sige, at hvis man ændrer i et sted, så kan det komme til at ødelægge funktionaliteten i et andet sted. Og det kan også gøre det svært at portere de her ting til nye udgaver af hardwaren. Det, der i det hele taget er et stort problem, det er altså at ændre ting og rydde op i sin software kan blive meget svært, fordi tingene hænger så godt sammen, eller så godt sammen, som de gør. Så effekten af det er, at det er altså svært for de her virksomheder at virkelig få nogle softwareprojekter igennem pipelinen. Og det er jo noget, vi har set før. Det har vi faktisk set på desktop-platformen for cirka 20 år siden. Og der løste man problemet ved at bruge højniveau-programmeringssprog. Højniveau-programmeringssprog, som for eksempel Java, de har nogle faciliteter, der gør det nemmere at holde de her interfaces klare. Og det gør det nemmere at lave ordentlig software. Så på desktoppen og på serverplatformen, der er de højniveausprog blevet brugt i mange år. Det startede sådan set i midten af 90'erne. Et af de her højniveausprog, det er Java. Og der eksisterer rigtig mange miljøer, der kan bruges til at programmere Java med. Så hvorfor bruger Grundfos og Polycom og Kamstrup og andre ikke Java? Det kom for 20 år siden, 94, og de bruger det stadigvæk ikke. Hvorfor gør de ikke det? Hvorfor bruger de stadigvæk C og assembler, som man startede med i starten af 70'erne. Det er ligesom det, der har været spørgsmålet for min PhD. Kan vi ikke på en eller anden måde bruge de her gode ting, som vi kender fra desktop, kan vi ikke bruge det nede på de små apparater? Så det gik jeg i gang med at undersøge, og jeg fandt ud af, at der er ikke noget Java-miljø, der kan køre på Grundfos apparater. Der findes ikke noget ude i verden. Og jeg har kigget på rigtig, rigtig mange forskellige. Og hvordan kan det egentlig være? Og det er fordi, at der er nogle krav, som de her Java-miljøer ikke opfylder. Og det er undersøgt i nogle papers, jeg har sammen med Hans blandt andre fået udgivet på forskellige konferencer, hvor vi kan vise, at jamen, Java lever ikke op til de krav, som industrien har. Dem, der ligesom har designet Java-programmeringssproget, de har ikke været inde og kigge på, hvad er det egentlig for nogle krav, industrien har. Et af de vigtigste krav, det er efficiency her med eksekveringshastighed og kodestørrelse. Men også sådan noget som incrementality, altså at man kan tage et eksisterende miljø og lige så langsomt begynde at portere det til Java, det er også ekstremt vigtigt for industrien, og det kan Java-systemer, som vi kender dem i dag, altså ikke. Men jeg antager, at da jeg startede med det her, der tænkte, det må kunne lade sig gøre. Jeg tror, at de her low-end embeddede systemer, de her indlejrede systemer, jeg tror, de er relevante, og jeg tror, at Java kan hjælpe på de her apparater. Så kan vi få det til at virke? Kan vi få Java til at køre på de her små apparater, således at industrien lige så langsomt kan begynde at bruge Java, ikke behøves at skifte det hele ud, således at de kan fortsætte med at bruge deres eksisterende værktøjer og deres eksisterende hardware, og kan vi også gøre det, så det fortsat er effektivt, det de laver?
Et er jo at lave noget flot software, men hvis det kører alt for langsomt på pumpen, så duer det jo heller ikke. Så det var ligesom det spørgsmål, jeg startede med at stille ud. Jeg tænkte, jamen der er jo ingen andre, der har gjort det, så kan det nok ikke lade sig gøre. Så tænkte jeg, lad os nu prøve alligevel. Der må jo være, jeg synes, det er sjovt, så det vil jeg gå i gang med. Så blev det så heldigvis en PhD ud af det til sidst, men det var det, der var ligesom bare udgangspunktet. Det, som jeg sammen med Hans og andre efterhånden har fået konstrueret, det er faktisk et Java-miljø, som kan køre på de her små apparater. Det er integreret med et udviklingsmiljø, der hedder Eclipse. Så selve det billede, I ser her, det er et meget anvendt værktøj inden for softwareudvikling. Det er ikke et værktøj, jeg har lavet. Men jeg har tilføjet noget funktionalitet til det, så man inden for det her kendte værktøj kan tage nogle Java-programmer, det er noget Java-kode, der står der, og så kan man oversætte det til et format, så det kan køre på de her små apparater. Så det er simpelthen udkommet af PhD-arbejdet, sådan helt konkret, det er det her system, og det fungerer rigtig fint i dag, og vi har gjort meget ud af at teste det op mod forskellige platforme ude i industrien. Så man kan sige meget kort, det vi kan gøre nu, det er, at vi kan faktisk få en Java look and feel for de her små indlejrede systemer. Det er det, som vores system kan. Jeg tror bare, på grund af mit arbejde ved Polycom, på grund af min Grundfos villighed til at lade mig kigge på deres systemer, og på grund af andre ude i industrien, så har jeg fået lov til at kigge på, hvordan ingeniører egentlig gør det. Og det har været utrolig vigtigt at gå ud og lytte til ingeniørerne og finde ud af, hvordan er det egentlig, de sidder og arbejder med software. Hvordan sidder de og arbejder med C i dag? Og alle de ting, som alle de features, som HVM'en her kan, det er kommet ud af den undersøgelse, den analyse, som har vist, hvad det egentlig er, hvad det er nødvendigt, den skal kunne. Det her, det er nogle tekniske ting, men basalt set, så lykkes det at opfylde de her krav. Implementationsteknikkerne, som jeg så vil springe lidt hurtigt hen over, har været der, hvor selve den teoretiske indsats har ligget i PhD'en. Der har været en analysedel, som går ud og lytter til, hvad gør de, hvad har de her krav, og så det andet er, hvordan kan vi opfylde de krav. Og der herunder i implementationsteknikkerne, at det egentlige arbejde virkelig har ligget. Det er der, den svære teori er kommet ind, og det er basalt set et spørgsmål om at lave programanalyse. Programanalyse er, når et program kigger på et andet program og forsøger på at analysere det, således at vi kan gøre det så småt som muligt. Så den store del af det, som HVM'en gør, det er, at den tager et eksisterende Java-program, og så prøver den at finde ud af, hvad er det af det her Java-program, som vi virkelig har brug for, hvad er det, der skal ned på apparatet, og hvordan kan vi få det til at eksekvere så effektivt dernede som overhovedet muligt. Statisk programanalyse er en kendt disciplin, så vi har igennem det her arbejde brugt eksisterende ting, og basalt set så har vi fået det hele til at virke således, at man kan tage noget Java-kode, analysere på det og få konstrueret noget C-kode. Den oversættelse her foregår nu automatisk. Og det her C-kode herover er forholdsvis effektivt og kan køre ude på apparaterne. Lad os lige smutte hen over dem. Der. Så. Vi har været ude og kigge på, hvad de har behov for. Vi forsøgte at lave det, og vi brugte så mange af vores viden som muligt på at få det gjort effektivt. Så det næste, det er jo at gå ind og evaluere på det, og så se, om det i virkeligheden kan fungere. Først rent funktionelt, så er det faktisk muligt nu for Grundfos at tage noget af deres software. De behøver ikke tage det hele. De kan tage noget af deres software og skrive det i Java nu. Det vil sige, de resterende funktionalitetsklumper her kan de bevare i C. Det er faktisk en god ting, fordi at så behøver man ikke skrive det hele om på én gang. Så kan man tage én ting en gang og sørge for, at det hele tiden bliver ved med at virke. Og det er muligt for dem at bare tage en lille bitte smule der og skrive det i Java. Det samme gør sig gældende for Polycom. De havde en lidt anden måde at afvikle deres software på. Men de her funktionalitetsklumper her kan skrives i Java nu, og det kan integreres meget fint med deres eksisterende system. Så det er muligt at få funktionaliteten ned. Man kan også faktisk skrive det, der hedder barebone. Det betyder, at du har ikke noget software på et apparat i forvejen. Hvis du skulle starte med at udvikle noget helt nyt, så vil man typisk have sådan en arkitektur her, hvor man kunne skrive langt det meste i Java. Der vil kun være behov for en lille bitte smule C-kode hernede i bunden for at binde det op mod hardwaren.
Så vi kan altså bruge Java nu i både Grundfos, i Polycom og også bare helt for sig selv, hvis man ønskede at programmere et apparat udelukkende i Java. Men lad os prøve at se, hvor hurtigt det her det egentlig kører. Fordi et er jo, at det kører funktionelt, men er det også hurtigt nok? Og for at vurdere det, så har jeg skrevet fire benchmark-programmer, som jeg skrev i både C og i Java. Og de skulle gerne have nøjagtigt den samme funktionalitet. Den her med determinanten er der måske nogle matematikere, der vil kende. Det er et lille program, som udregner determinanten af en matrice. Så den er altså implementeret i C og så i Java. Der prøver vi på at oversætte dem og køre den ned på et lille apparat, og så måle, hvor hurtigt tager det så at udføre det her program i henholdsvis C og i Java. Det vil jeg gerne sammenligne med C. Det er jo der, vi kommer fra. Det er det, som ingeniørerne bruger nu. Men jeg vil også gerne sammenligne det med andre Java-systemer. Så sidder jeg måske og tænker, jamen, hvis der er andre Java-systemer, hvad er det så, du har lavet? Jamen, det er også bare et Java-system. Det er den der er min. Men de andre her, de kan ikke køre på grundforsapparater. De kan kun køre på almindelige PC'er. Men jeg kunne stadigvæk bruge det til ligesom at få en idé om, hvor effektivt er det vi har fået lavet. Den her tabel, den viser resultatet for de her fire benchmark-programmer. Så hvis man lige skal slå ned på noget, for eksempel determinant-programmet her, det tog 100 et eller andet, 100 ticks i C. Og der var faktisk nogle af de andre Java-systemer her, der var noget hurtigere. Ellers så kan man se, at hvis man skal prøve at udtrække det vigtige her, så skal vi jo prøve at se gennemsnittet, det er den nederste, og hvordan forholder HVM'en sig til de andre Java-systemer. Og der kan vi se, at HVM'en er ikke blandt den hurtigste, den er faktisk, men den er heller ikke blandt den langsomste, den er nogenlunde nede blandt de hurtigste. Så den hurtigste, det var den her Fiji VM, som har indeks 111, hvor HVM lå på 130. Så vi kan allerede nu se her, at det at programmere det i Java, det gør det altså noget langsommere, men ikke vildt meget langsommere. Men det koster en lille bitte smule. Den her, den var lavet til, den var, de her tests var kørt på en PC. Det er jo i virkeligheden det indlejrede systemer, vi er interesseret i. Og der var en af de her apparater, der faktisk godt kunne køre på de indlejrede systemer, det var Keso. Så vi kunne lave en sammenligning med C og Keso og HVM på et indlejret system. Og her er resultatet. De her programmer, de er alle sammen hurtigere, når de er skrevet i C. Keso, den er cirka dobbelt så langsom, og HVM'en er cirka tre gange så langsom. Nu skal det lige ses, at Keso kan kun køre barebone. Keso kan ikke integreres med Grundfos eller Polycom eller andet software. Så Keso er heller ikke en løsning på vores problem, men Keso er stadigvæk en meget effektiv måde at eksekvere Java på. Men HVM'en har yderligere den fordel, at den faktisk kan integreres med det her software. Men hvis vi kigger på sammenligningen her, så må vi jo indrømme, at vi er ikke helt i mål. Effektivitetsmæssigt så viser de her ting, at det Java-kode, vi så kører, er cirka tre gange langsommere, end hvis vi ellers havde kodet det i C. Så er det hele tabt, eller hvad? Det er et spørgsmål om, hvor man ønsker at bruge det her henne. Fordelene ved at bruge Java er, at det er meget nemmere at lave pænt software i det. Men bagdelen er så her, at indtil videre, så ser det altså ud til, at det er noget langsommere. Min personlige opfattelse, det er, at vi kan komme ned på cirka dobbelt så, eller halvt så langsomt, eller halvt så hurtigt må det jo være som C, men vi kommer aldrig ned i nærheden af C. Så kan man sige, jamen er det så ikke tabt? Nej, det synes jeg egentlig ikke, fordi når man kigger på et eksisterende klump software, så er det ikke alt software, der behøves at køre vildt hurtigt. Hvis du for eksempel har en brugergrænseflade, der interagerer med et menneske, så er du sådan set ligeglad med, om det tager 10 millisekunder eller 20 millisekunder for brugergrænsefladen at komme med et svar. Du er ikke ligeglad med, om det tager 10 millisekunder eller 10 sekunder. Men der er meget software, hvor det egentlig ikke betyder det helt store. Vi har også været inde og kigge på, hvor meget de her processorer de bliver brugt. Og når de på Grundfos pumper for eksempel, der er det kun 1-2% af processorkraften, der faktisk bliver brugt. Så derfor så er der også plads nok til, at tingene går lidt langsommere. Men det er ikke rigtigt. Man kan ikke gå ind og begynde at bruge det her system i dele af software, hvor man har behov for hver eneste klokcykel. Der kan man ikke. Så man bliver nødt til at gå ind og kigge på sin software og finde ud af, hvor er det meget, meget kritisk, at det er meget hurtigt, og hvor er det ikke. Men i praksis er store dele af det software, man laver, det man kan kalde administrativt software, og der er det egentlig ikke så stor betydning.
Yes, så har vi for der er en benchmark inden for forskerkredse, er der en anden benchmark, som jeg ikke selv har lavet, en her mini CDJ'en, som er meget større og som bruger mange flere dele af Java-systemet. Og den har den er rimelig kendt inden for den del af forskningen, som jeg har med at gøre. Så derfor så gik vi selvfølgelig også ind og prøvede, om vi kunne køre den, og det lykkedes heldigvis at køre den. Og der målte vi på hvor meget plads man har behov for på apparatet for at køre den her benchmark. Og det viste sig, at vi kunne få det helt ned på næsten 100K. Der kunne vi faktisk køre den her mini CDJ. Og det er det mindste, det er det mindste, som er kendt. Så HVM'en er den, der kan gøre det så lille som overhovedet muligt, så vidt vi ved derude. Så det lykkedes. Alle de her avancerede softwareanalyser, vi gør, at vi faktisk kan få det her software ned på meget, meget små platforme. Yes. Hvor er vi henne nu? Hvad er perspektivet med det her? Altså, da jeg lavede den her præsentation, der havde jeg en aftale med Grundfos om, at jeg skulle prøve at ud til dem, sidde derude et par dage, og få det til at virke på endnu flere af deres platforme. Og det har vi allerede afholdt, og det gik rigtig godt. Vi har kunne køre det på mange af deres forskellige pumper, og vi håber på, at vi kan fortsætte det samarbejde. Derudover så bliver HVM'en også brugt ved Aalborg Universitet, hvor Hans blandt andet er med os. Og den bliver brugt af en del studerende deroppe. Den er også blevet brugt i forskellige masterprojekter. Vi har også tænkt os at bruge HVM'en her på VIA, og vi vil gerne have den til at kunne køre på LEGO Next-platformene. Dengang jeg præsenterede det her, havde vi nogle idéer til de nye udviklinger. Et af dem kunne være at lave noget, der hedder en garbage collector til det her. Men det er sådan set lidt lige meget, men det er en bestemt feature, som vi gerne vil lave. Det er Lars allerede gået i gang med i din master. Det andet det var at understøtte noget, der hedder dynamisk class loading, og det har vi også fået lavet. Og det betyder faktisk, at man kan bruge HVM'en til at... Vi forsøger på at sælge ideen på en anden måde. Oprindeligt var det jo meningen, at HVM'en skulle bruges til simpelthen at lave hele softwaren for virksomhederne. Det ønsker vi stadigvæk, de skal. Men nu vil vi også gerne gøre det sådan, at de kan bruge det til at downloade apps til industriapparater. Vi kender jo alle sammen apps på sådan nogle smartphones her. Men det kunne også være fint, hvis man kunne downloade sådan nogle apps på pumper, eller Danfoss-termostater, eller vindmøller, eller noget af den slags, eller noget af den stil. Og det er også noget, man kan bruge HVM'en til. Så de her to punkter er vi faktisk kommet rimelig langt med. Den der har vi ikke fået rørt ved endnu. Men den store udfordring, det er faktisk at få industrien til at bruge de her teknologier, og det er det, vi skal til at arbejde på nu i fremtiden. HVM'en er et, hvad skal man sige, proof of concept på, at det kan faktisk lade sig gøre. Vi kan godt køre Java nede på apparaterne. Vi kan få det ned i en størrelse, hvor det er så lille, at det kan være derude. Og effektivitetsmæssigt ved vi, hvad det koster. Det koster en faktor 3 i udførelseshastighed. Så der, hvor der er nogle scenarier, hvor det er godt nok, der kan vi virkelig komme ud og forhåbentlig få dem til at bruge det. Og jeg tror bestemt på, at det vil være med til at gøre softwarekvaliteten og gøre hastigheden, hvormed man kan udvikle nye projekter, gør det meget bedre og være en fordel for industrien. Så i starten der prøver vi på at sælge det som apps til apparater, og på sigt der håber jeg også på, at man virkelig kan få de her højniveau programmeringssprog, som jeg har haft stor succes på desktop- og serverplatforme, også få dem ud på de små apparater. Det vil gøre det meget nemmere at lave software for de her folk. Det med, at jeg har prøvet at lave indlejret software, ved, det er notorisk svært, og alt, hvad man kan få ind af værktøjer for at gøre det nemmere, vil være en god idé. Godt. Det var en kort introduktion til, hvad det er, jeg har arbejdet med. Jeg håber, det gav jer en idé om, hvad det gik ud på. Der er til dels noget teoretisk i det i forbindelse med de her analyser, og så er der noget konkret praktisk med selve programmet, som er kommet ud af det i sidste ende. Yes. Nogle spørgsmål her til sidst. Vi har vist tid til det. Ja, Jan? 3 gange så langsomt betyder 3 gange så meget strøm. Ja, altså hvis du har noget, hvor CPU'en er kører hele tiden, så det er fuldstændig rigtigt. Så vil det være det vil nok ikke være godt for Kamstrup. Nej, det er fuldstændig rigtigt. De vil være ked af det.
Men du har ret, der er en korrelation mellem hastighed og strømforbrug, fordi når se, på de her små apparater, når apparatet ikke lige laver noget, så lukker man det jo ned, og så sparer man strøm på den måde. Og det vil man ikke kunne gøre, hvis det tager tre gange længere tid. Den har de fleste, langt de fleste har fra eksterne kilder, så der er det ikke så stor betydning, men det er stadigvæk... Altså grundfrost kan sagtens nå at afvikle deres funktionaliteter, selvom det tager tre gange så lang tid. Men Kamstrup vil ikke være glad for det, det har du fuldstændig ret i. Noget helt andet ud over det tekniske, angående formen på min PhD. Jeg startede jo faktisk på Polycom med det her arbejde, og det var det en erhvervs-PhD på det tidspunkt. Så holdt jeg op, fordi jeg startede med min PhD på det tidspunkt, hvor jeg fik mit andet barn. Og det var en meget dårlig idé. Lars sagde til mig, at det første barn, det er bare helt vildt nemt. Det andet, det er virkelig, virkelig svært. Og så gjorde jeg jo så det, at jeg fik det andet barn og startede på min PhD på samme tid. Så jeg holdt egentlig op med det, men så lykkedes det mig, så arbejdede jeg videre på det, hvad skal man sige, i min fritid og her på stedet og sammen med Hans, og vi fik faktisk skrevet en del artikler. Over det næste år fik vi skrevet 3-4 artikler, men det var egentlig ude for kontekst af min PhD. Det var egentlig bare, hvad skal man sige, frivillig et eller andet sted. Og så var vi til et møde på et tidspunkt oppe i Aalborg, og så sagde min tidligere vejleder, jamen Stefan, du har fået skrevet alle de her artikler. Det er det sværeste ved at lave en PhD, så du skal da lave din oprindelige PhD færdig. Fordi hvis du klipper så de artikler sammen i ryggen og indleverer det, så består du. Så jeg sagde, okay, så giver vi det en skalletest, tager et halvt år til, og så snakker jeg med min chef Jens, og han vil gerne have en ekstra PhD i afdelingen. Så han, som han sagde, gav mig nogle ikke så meget undervisning, og så fik jeg det faktisk lavet færdigt på det der halvår. Så det, jeg tror, man kan lære af det her, det er, at man skal have en idé, man skal have noget, der, man synes er sjovt at arbejde med, så man er villig til at give en indsats. Man skal ikke tvinges til at lave noget, man ikke har lyst til, eller tvinges til at opfinde noget, man ikke brænder for. Det skal være noget, man synes er sjovt, det er det ene. Det andet, det er, man skal udgive nogle artikler. Så de to ting, så får du din PhD. Altså, det er også det, der er det sværeste. Altså, man kan ikke opfinde en interesse, man ikke har, og det er ikke sikkert, man kan få udgivet artikler. Det er svært at få udgivet. Det kan være svært at få udgivet artikler. Så det er det, jeg synes, man skal have fokus på, hvis man overvejer at gå i gang med en PhD. Hvad interesserer du dig for? Og få skrevet nogle artikler. Fordi det er det, der er det svære. Når du først har 3-4 artikler, så kan det ikke gå galt. Det kan godt være, at du ikke får de helt store karakterer, men hvis du har lavet 3-4 artikler ved internationalt anerkendte konferencer, så er det svært at afvise dig, fordi så har du lavet noget rigtig forskning. Hans. Og hvad tilføjer det, at du siger artikel her? Det skal være noget nyhedsværdi. Ja, men ellers så bliver det jo ikke. Man kan jo altid skrive en artikel til sig selv. Jeg taler om artikler, der er blevet optaget på en konference. Altså alle kan jo skrive en artikel, men at få den optaget, det er der, at hønnen ligger begravet, var det, vil jeg sige. Det er jo der, der fik jeg vist blandt nogle ting sammen. Det er der hurdlen, den er, ikke også? Ja. Så hvis der er nogen af jer, der skal læse skrive en PhD, så... Fokusere på artiklerne, det er der, det er svært. Ja. Godt. Tak skal du have. Ja, det er ondt.